Hej, jeg hedder Sigurd Hulgaard. I dag laver jeg en hesteblog. I dag har jeg taget Peter med. Han er min hestemedhjælper. Vi rider tit sammen og skyper os nogle gange sammen. Det kan vi rigtig godt lide. Her har vi al maden. Det bruger vi til at fodre vores heste med. Det her det er min hest Desmond. Det er ham vi skal ud og ride på i dag. Hej Desmond. Bare fordi man rider, kan man jo godt have stil i bil. Jeg vil gerne have den der. Jamen, den må ikke rides på. Jeg vil gerne have den der. Jeg tager den her. Den. Her står jeg sammen med Moonlight, Sir Lancelot. Det er min hest. Ham skal vi ud og ride på i dag. Peter, er du sød at åbne hegnet? Så er hestene løse. Så åbnede Peter hegnet. Lancelot. Nu har jeg Lancelot. Nej, det her det er min hest. Jeg kan fandme ikke stå bag ved den. Vis hvem der bestemmer. Ja, det her det er så min hest Flemming. Det er simpelthen det bedste jeg ved at ride på ham. Vi er jo et godt match. Stop. Nu skal hesten striles. Så nu skal den her bruger vi til at strile hesten med. Agneta, den her til det er sådan en rigtig konkurrencehest. Altså det kan jo være sådan noget man drømte om i fremtiden, eller når man lige blev konfirmeret og stod med penge til halsen, eller hvad siger man nu? Altså, det er sådan en hest, jeg godt kunne tænke mig ud i fremtiden. Det er det. Det skal jeg ikke lægge skjul på. Det er sådan en hest, jeg godt kunne tænke mig. Så er vi næsten klar. Vi skal lige have fat i en bitte sadel, og så er vi Klar til at komme rigtig i gang. Den kan du køre. Nu er vi kommet ud at ride, og det er bare super dejligt og en fed passion at have. Altså, det er noget, jeg elsker. Min mening om hesten, det er simpelthen, at det er en fantastisk livsstil. Og det er jo ikke engang ligesom alt muligt andet. Altså, man kan jo gå til go-kart, fodbold og håndbold. Men det her, det er bare noget særligt, og det er derfor, det bare er størst. Nej. Hej bloggen. Mig og Peter, vi er ude at ride. Vi er ude at ride i dag. Vi har været ude at ride hele dagen, og vi synes bare, det er super sjovt at ride. Ja. Hvor har vi modet? Vi har bare modet rigtig meget, mig og Peter. Mig og Peter, ikke? Mig og Peter. Ja, Ja, så er der godt. Der er god vejr. Fortæl lorten. Peter, må jeg træde i lorten? Peter tror i lorten. Peter tror i lorten. Han tror i pæren. I pæren. Han bliver lidt sur.